Dennis, det er 12 år siden, vi lavede sidste time. Ja, det er utroligt. Tiden løber. Den løber sgu. Jeg husker det, som om det var i går. Og det var en fantastisk oplevelse. Det var sjovt. Jeg glemmer aldrig den dag, du ringede til mig og sagde, sidder du ned, fordi jeg har en god nyhed. Ja. Reiner Grassen har spurgt, om vi har lyst til at lave en gyserfilm, hvor du skal skrive manus, og jeg skal instruere. Så tænkte jeg, er det første? Det er for langt ud. Ja. Vi kom jo i kølvandet på Nattevagten, som jo var en fuldt finansieret film til et eller andet 12 millioner eller sådan noget. Og så kom han så og spurgte, om vi havde lyst til at lave den her film. Og så sagde han, der er bare et problem. Det er, at den må kun koste 4,5 millioner kroner, sagde han. Jeg kan tydeligt huske, der havde jeg gået og lavet de her små amatørfilm for 20.000 kroner. Ja, min egen lommepenge, det var selvfølgelig meget. Men jeg kan tydeligt huske, at jeg tænkte, hvad snakker han om? Siden hvornår er 4,5 millioner kroner et problem? Det kunne jeg jo ikke rigtig se. Vel? Men altså, selvfølgelig gjorde det jo, at vi havde et stramt budget. Og det var også det, hvor vi måtte gøre på den måde, vi gjorde med at finde en location, som kunne dække over det hele. Og løse billederne, som vi gjorde, og ikke klippe så farligt meget og sådan noget. Ikke? Ja, så der var selvfølgelig nogle kompromiser at gøre. Vi kunne ikke rigtig lave Titanic. Nej, for de penge, vel? Ville blive med sådan en robåd nede i Køgebugt. Ja. Jeg kan huske, at jeg i kølvandet på de gyserfilm, jeg gik og lavede selv. Jeg var jo ansat ude på det danske filmstudie på det tidspunkt, ja. Hvor jeg kørte prøver for blandt andet Reiner, som kom med sine små filmer. Og han vidste, at jeg godt kunne lide gys, og han vidste, at vi to havde en fortid sammen, at vi havde gået i parallelklasse sammen. Ja. Og så netop i kølvandet på Nattevagten, så kan jeg huske, at han en dag kom der og spurgte, om jeg ikke ville lave en film for hans penge og sådan noget der. Og det husker jeg meget, meget tydeligt, fordi det var jo så stor en ting for mig på det tidspunkt. Ja. Så gik vi jo i gang med at tænke lidt, og det skulle gå forholdsvis hurtigt. Altså med Reiner kan der jo nogle gange være meget kort tid fra tanke til handling, hvilket jo på mange måder er en befrielse, fordi så er man hurtigt i gang. Ja. Og vi var jo ret hurtigt i gang med at tale om idéer. Jamen, der var sådan noget brainstorming, vi havde nogle møder. Vi mødtes nogle gange rundt om et bord, og så sparkede vi alle sammen ting ind, og så gik du hjem og skrev, og i løbet af 2 uger, så vidt jeg husker det, så havde du jo en første version af manuskriptet. Ja. Og så mødtes vi igen og kommenterede, og så gik du igen en uge, tror jeg bare, og kom tilbage med en anden version. Ja. Og sådan gik det vel en 3-4 gange, og så havde vi jo vores version. Ja, så var den der ret hurtigt. Så var den der ret hurtigt, og vi var også sideløbende begyndt alt det her med at finde skuespillere og finde skolen, vi skulle være på og sådan noget. Ikke? Det er rigtigt. Og så var du en masse med under optagelser, kan jeg huske. Så var jeg med på stort set alle optagelser med stor fornøjelse, det fik jeg jo lov til. Jeg ved, det er ikke altid lige populært af forfatterne med, men nu kender vi jo hinanden fra gamle dage. Ja, kombinationen instruktør og forfatter kan nogle gange være rigtig, rigtig svær. I hvert fald i den fase der. Det er som regel bedst, at forfatteren ligesom har lavet sine ting, og så siger, værsgo, gør med det, hvad du vil. Og så nogle gange er man glad for resultatet, andre gange er man ikke. Ja. Filmhistorien er ligesom fyldt med eksempler på begge dele. Ja. Men det var også hyggeligt, du var med. Jamen, jeg synes, det var en stor fornøjelse, og da alt ligesom var fremmed for mig, altså jeg havde aldrig prøvet noget af den snuste filmverden før, jamen så var det jo bare at springe ud i og ligesom stå standby. Jeg havde jo ikke sådan, jeg havde lidt funktion, der var en enkelt scene eller to, jeg gik hjem og skrev til fra den ene dag til den anden, men ellers var det jo bare grund at hygge snakke mellem optagelserne med spillere og hold. Og så var vi jo så på den her svampebefængte skole, som jo egentlig var lukket. Det er rigtigt. Og især kan jeg huske, at det skabte nogle problemer i biologilokalet, som jo ikke er særlig stort. Der skulle være et helt filmhold og 7 skuespillere. Ja, der var bare også meget, meget tørt, ikke? Altså man kunne godt smage det og mærke det, når man ligesom forlod rummet og kom ud og fik noget frisk luft. Ja, det som regel, eller i historien er vinduerne jo hermetisk tillukket, og døren også. Og i mange optagelser var det altså sådan, så man havde kun lige mulighed for at lufte lidt ud en gang med, men det, jeg kan huske, det var hårdt for flere, som det angrebet noget, der lignede allergi eller sådan noget. Så var vi jo i Cannes med filmen, og der var vi jo dernede med, tror jeg, alle skuespillerne, i hvert fald alle de unge skuespillere, og så dig og mig, til forskellige visninger, og det var sjovt, Reiner, producenten her, havde jo hyret en jagt, kan du huske det? Ja, det er rigtigt, som vi sejlede rundt på. Og det var sgu meget hyggeligt, altså. Det var rent Hollywood. Altså, det var rent Hollywood, og så de der mærkelige ting med, at mens vi var ude i bugten, så inde på land, var de så i gang med at forhandle udlandssalg af filmen. Ja. Og der var hele tiden telefonopkald på, det var dengang mobiltelefoner var forholdsvis nyt,
i 95, så regner blev hele tiden ringet op, og med især nogle tyskere, kan jeg huske, flere tyske selskaber, som inde på land overbød hinanden for at få filmen. Ja. Men det gjorde jo heldigvis, at da vi så kom tilbage igen til Danmark efter Cannes, så havde filmen solgt så godt, at den faktisk havde tjent sig ind. Ja. Sådan, at hvad det angik, kunne vi jo være lidt ligeglade med, hvor mange mennesker, der ville se sidste time i biografen, for den fik jo først premiere en måneds tid efter, at vi kom hjem fra Cannes. Ja. Men det gik jo heldigvis godt. Det må man sige, den blev det år, 1995, mest sete danske film i biografen. Ja. Mit forlag spurgte jo, om jeg havde lyst til at lave en bogversion, som skulle komme ud samtidig med filmen. Der er mange, der tror, at jeg havde lavet bogen først, og så blev det lavet om til et manus, men det er altså den omvendte verden. Ja. Du skrev det direkte til Filmbro? Ja, simpelthen. Ja. Og manuskriptet blev skrevet først, ja. Og så bagefter, da vi var færdige med optagelserne, så satte jeg mig så ned og redigerede lidt, og der er kommet lidt små ting med, som er i bogen, som ikke er i, men stort set er den ligesom filmen er. Mm. Ja, men sidste time var jo i hvert fald den, som hvad film angår, både satte dig og mig lidt på Danmarkskortet i hvert fald. Det må man sige. Det var sjovt at lave sammen, ja. Og allerede året efter var vi jo i gang med Mørkevej. Ja. Så. Som jo så blev noget helt andet, og som vi kan tale om på et andet tidspunkt. Ja.